Velkommen til Kanal Kamper, din tv-kanal. Lokalt, nationalt og internationalt. Jeg står her foran rektorens dør, og nu vil vi høre, hvad hun har at sige om den nye HF på Frederikssund Gymnasium. Hej Susie. Hej. Hvad gjorde, at du valgte at lave HF her? Det gjorde jeg, fordi at der er nogle folk, der hedder ungevejledere her i Frederikssund Kommune, som fortalte os, at der virkelig manglede et HF i Frederikssund. Og der gik en masse unge mennesker rundt i Frederikssund, som hverken havde uddannelse eller arbejde, og som kun ville søge uddannelse, hvis der var noget i Frederikssund. Og der mangler simpelthen en uddannelse i Frederikssund. Hvad med STX-eleverne, vil de blive glemt? I den grad. De vil blive fuldstændig glemt fra nu af. Vi vil kun koncentrere os om HF-eleverne, og de bliver jo klart de vigtigste på skolen. Nej, selvfølgelig bliver de ikke glemt. Men vi håber, at vi måske også lærer noget i forhold til HF-eleverne, som vi kan bruge i forhold til STX-eleverne, og omvendt selvfølgelig, at noget af det, som vi laver på STX, også kan bruges på HF. For det er meningen, at de HF-elever, der kommer, skal være en del af skolen og deltage i alle de aktiviteter, vi har, i det omfang, de har lyst selvfølgelig. Nu vil der være nogle helt unge HF-elever, som kommer direkte fra 10. klasse eller efterskoler, og så vil der være dem, som ikke rigtig er kommet i gang med en uddannelse af flere forskellige grunde, som måske har små børn, eller som har været ude at arbejde nogle år, og så siger, nu vil de godt have en HF. Så det vil være lidt forskellige typer elever, der kommer på HF. Hvad med festerne? Vil de komme til at være med til dem? De bliver i hvert fald inviteret, ikke? Til alle sammen? Ja. Okay. Hvad synes du om den kommende HF? Jeg synes, det er noget lort. Hvorfor? Fordi folk her for STX, de bliver bare glemt fuldstændig. Men hvordan har du det med det? At der kommer nye elever og tager jeres plads? Jeg føler, at det kommer til at tage al vores plads, og vi ikke engang får lov til at være her med. Hvad med klassen i forvejen? Har du fået dig klemt? Ja, rigtig meget. Det her er jo en lille skole. Og nu kommer der flere elever og ødelægger for jer. Ja. Hvordan har du det med, at de skal med til alle jeres fester, alle de aktiviteter, I har lavet, skal de med til? Det synes jeg også er noget lort. Altså folk her på skolen, de står jo for alle aktiviteterne, og vi er selv med til at hjælpe, og så kommer HF'erne bare og skal ødelægge det. Og I har knyttet bånd, nu kommer der nogle andre, Ja. I kender. Ja, lige præcis. Ja. Men jeg kan godt se, men Susie, hun er jo ligeglad. Hvordan har hun det? Det gør mig også rigtig sur, fordi Susie nu skal være den, der er her for alle, også for STX, og så kommer hun her. Overvejer du at skifte gymnasium? Ja, rigtig meget. Okay. Men tak for det. Vi vender tilbage.